Her vil jeg præsentere Simus nye produkt, en klapmappe kalder vi den. Den er lavet i karton på samme måde som et ringbind. Den er lukket med velcro-lås, men den kan også fås med elastik. Og den kan selvfølgelig også fås matkasseret. Den her udgave, den er blankkasseret. Sådan en klapmappe vil jeg våge at påstå. I dag sender vi jo alt digitalt, så vi får jo næsten ikke afleveret noget, som kan huskes på skrivebordet. Hvis folk har fået sådan en efter et besøg, eller man har sendt den til dem, så er der ikke nogen, der smider den i skraldespanden. De bruger den til et eller andet. Den kan udbygges, hvis man har lyst til det. Kan man få sådan en lomme, der kan sættes ind i til et visitkort. Det kunne være til et eller andet speciel invitation. Man har faktisk også mulighed for at sætte en brevordner, som er selvklæbende ind i. Man kan også få den som med elastik, og man kan få dem i forskellige størrelser. Vi har lavet her til Merial, som er et veterinært selskab, som henvender sig til dyrlæger. Og der har de så lavet simpelthen en Merial-mappe, hvor at de har brugt elastik i stedet for. Og de kan fås i forskellige farver. Vi har også lavet en lille mappe, så den kan også fås i andet end A4. Den jeg viste før her var A4. Den kan også fås i en A5 her, som skal være til en mappe til hunden eller katten, hvor man har lavet sådan en lomme, så deres vaccinationspas eller deres hundepas kan ligge der. De kan også fås i en tykkere udgave. Den her den er 2,5 cm, den anden var 1 cm. Den her er også lavet med elastik. Og her har vi lavet en, hvor den er nærmest helt hvid til opal, og så har vi så lavet et fortryk indeni. Det var præsentationen af Simus klapmappe.